Velkommen til InnerAction. Hos InnerAction der arbejder vi med teamudvikling, medarbejderudvikling og lederudvikling. Mit navn er Claus Lehmann, og hele mit liv har jeg været stærkt motiveret af at skabe resultater sammen med andre mennesker. Og det har haft stor betydning for de valg, jeg har truffet. Jeg har spillet professionel basketball i Italien og Grækenland, arbejdet med salg og ledelse, været uddannelseskonsulent i en stor konsulentvirksomhed, og som global træner på Lego har jeg været ansvarlig for at udvikle og implementere træning og uddannelse på tværs af hele koncernen. I 2004 der grundlagde jeg InnerAction. InnerAction handler om den indre drivkraft og den action, der skal til fra at gå fra gode intentioner til excellente resultater. Og den strategi har vi anvendt lige siden, når vi har udviklet teams, medarbejdere og ledere hos mange spændende virksomheder. Nogle af de største virksomheder, som du sikkert kender, det er Lego, det er Siemens, det er Vestas, Novo Nordisk og Danfoss. Jeg håber, du har lyst til at høre, hvordan vi kan hjælpe dig med at booste energien og drivkraften og skabe action bag den udvikling, der skal til, for at I kan nå de resultater, I kunne tænke jer. Jeg ser frem til at høre fra dig.